Vi starter med gadget number 1. Ja, lige præcis. Ja. Gadget number 1. Så skal vi kigge på Deolight ting. Vi sætter lige den her. Så længe. Jeg tror jo, at vi har, på et tidspunkt har vi jo berørt Deolight. Vi har talt om Deolight. Det har vi snakket om før, men man kan jo ikke snakke for meget om det. Nej, men det er jo, nu er det jo ligesom på en måde med en anden hensigt, vi har taget med. Udover at det er så bare en Deolight, så kan vi bruge muligheden i hvert fald for at tale om Deolight også. Mm. Der er en hel serie af Deolight, som er fra en lille bitte Deolight 2 eller Deolight 20. Så er der en anden udgave her af den selv samme lampe, som kan gå på kameraet, hvis man vil det. Og der er til batteri her bagpå. Selvfølgelig er der... Skal vi prøve at sætte sådan noget skud i den der? Kan der? Er der? Ja, du er den der? Passer den? Mark, kan du ikke lige tage den der og få beskeder fra på den? Tak skal du have. Det gør det. Den passer præcis her til. Bare lige husk at spænde den fast her. Sådan der. Og det er også en bikeholder. Det er det, ja. Det er alt sammen bikeholder. Og det der er jo ligesom... tilkendegiver, eller det der er lidt spændende med de her Deolight-lamper, det er jo, at de har et specielt fokuserbart system, eller selve fokuseringen af lampen er helt unik. Man kan altså lave en ret god spredning på lampen, og man kan sørge for også godt at lave en rigtig, rigtig god spot. Og det man jo så også yderligere kan, det er, når man har sine barndoms, det er, at man kan lave en pæn afmaskning, så man kan faktisk lave nogle streger på væggen, eller hvis man kunne have belyst et bestemt ansigt. På noget bestemt sted på ansigtet, så kan man bruge det til det. Jeg sidder her og leder efter, fordi jeg synes, jeg havde et billede, som viste, at vi havde forskellige kits med også ting, man kunne sætte ned. Men det er der et eller andet sted. Ja. Ja. Det var en, hvad skal man sige, det der svarer til en 20 watt. Det er også en 20 watt. Det er også 20 watt. Ja. Så er der, kan man sige, så er der en 20 watt på steroider, hvis jeg må bruge det udtryk. Det jeg skal sige med den her. Det kalder turbo. Det er den, de kalder turbo, ja. Det jeg skal sige med den her, det er, at den er passiv køle. Der sidder altså ingen blæser i, der sidder ordentligt køleelement herom bagpå, som sørger for at holde den optimale temperatur for LED'erne. Hvordan var det tilfældet med den? Det er det samme med den der. De er passive køle. Okay. Den her til gengæld, den er så aktiv køle. Mm. Og det gør, at man kan få lidt mere energi ud af LED'erne. Og man kan altså få noget mere power på. Den her... Zoom lige lidt ud på den her, for så kan vi lige om lidt... Så kan vi se det lige frem. Ja. Træk maven ind. Ja, det er meget sjovt sagt. Det gjorde vi der. Sådan der. Nu kan vi se lidt mere for topkameraet. Det er måske lidt mere interessant. Det må du undskylde, Søren. Den adskiller sig en lille smule, kan man nok se her. At den bliver en lille bit smule, hvor hen er. Skal jeg lige have fundet ud, hvad der er op og ned her. Denne her, det er den, der hedder passiv køle, og denne her, det er den der aktiv køle. Der sidder en lille bitte blæser inde bagved, som sørger for at trække lys eller slutter varmen væk fra LED'erne. Og derfor de her køleribber, der er her. Selve effekten på den her lampe er næsten det samme som en Deolight 4. Okay. Som jo så er storebroren til denne her, eller til denne her. Men som så er passiv køle. Ja. Og når jeg siger næsten, så er det næsten. strømforsyningen til den her, den ligger så løs. Den kan man så hænge på sit stativ, eller man kan gemme den vej. Mm. Nu synes jeg nok, at vi skal kigge lidt på den. Der er et display her, som viser, hvad for en farvetemperatur vi har. Ja. Og der er også et display, skal I se, den her dimmer her. Jo, det var dimmeren, vi fik fat i. Her der er farvetemperaturen. 6300 kelvingrader og ned til 2700 kelvingrader, når jeg drejer her, så er det så, hvor meget om jeg er 100%, eller om jeg er helt nede. I må stole på, hvad vi siger, for det er nok lidt svært at se. Det hele brænder ud, men det kan jo selvfølgelig lyse ned på bordet. Ja, det kan vi gøre. Lad os se en gang, hvor er vi fanden? Det er svært, ikke? Jeg kan ikke finde det. Ja, sådan. Yes. Se, sådan der dæmper jeg. Og så er der selvfølgelig også mulighed for at ændre farvetemperatur. Sådan der. Det må man sige. Det er det. Det er det, jeg skal sige. Og det er faktisk, De her, den findes så i en, hvad hedder det, en større udgave, som jo var Deolight 4. Mm. Så er der en Deolight 4 igen, turbo. Og så, som jo igen er, aktiv køle.
Og så selvfølgelig så findes der en endnu større en, som, jo, som vi har gemt lidt af vejen hernede. Det skal vi bruge senere. Og den kan jeg godt lige prøve at illustrere, for ja, nu er den der. Ja. Men det kommer vi tilbage til. Det kommer vi tilbage til. Den hedder, det er for øvrigt så del af den. Hvis jeg skal have. Men du sagde 20 watt. Hvad er det der? 50 watt eller sådan noget? Det svarer til 40 watt. Det 40 watt? Okay, ja. Og så, man kan bare sige 20 watt. Så hvis man skal lege lidt med tallene. 20 watt, 30 watt, 40 watt, 70 watt og 90 watt. Mm-hmm. Okay. Ja. Okay. Og ja, generelt kan man jo sige, at de jo små fikser kan fås i de her travel kits. Ja. Og fylder jo ikke rigtig noget. Nej, og du siger, vi har skrevet priser på fra, jeg ved ikke, om de har været på skærmen. Det har de. Det har de været. Skide godt. Yes. Okay. Men fra 5.000 kroner. Det vil sige, sådan en lille bandit her. Den her lille bandit her. Koster fra 5.000 kroner, ja. Og så går det lystigt deroppe. Ja. Og hvad er springet cirka, hvis vi går fra de små 20 og sådan noget, bare cirka? Det er vist, det der sker lige ned af som notater. Jeg har hernede i mine notater, det er 5.000, eller så er det 8.000, og så er helt den her aller dyreste, det er 12.000 kroner, okay. For del af den 9'er. Hvad er prisen på travel kit? Det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Det har han desværre ikke, Anders. Nej. Det smager godt, hvad hedder det? Ja, lige præcis. Anders spørger om det. Ja. Det er godt. Hvad hedder det? Vi snakker før, så vi om tilbehør. Der er jo tilbehør til de her lamper her, og det er jo noget af det tilbehør, som der er til de lamper, skal vi jo tale om i forbindelse med reflektorkittet. Det skal vi, ja. Men der findes jo også nogle objektiver, du kan sætte på, så du kan få en lille bitte kegle. Det har vi faktisk noget af her, ikke? Så man kan bruge den som en lille super profil. Eller ja, lige præcis, ja. Ja. Der, ikke? Ja. Ja. Der kan fås knive til, der kan fås iris til, der kan fås filter, man kan sætte foran, grupper kan man have i. De filter, man kan sætte på foran, kan man, det er sådan nogle diffusionsfilter, som har en bestemt karakter. Så hvis man skal have oplyst et bestemt område eller blødet noget lys op, så kan man sætte det foran. Ja. Det er nogle, der er nok af muligheder for at købe ekstra tilbehør. Ja, det er jo altid, ikke? Så det er kun den økonomiske, hvad hedder det, formåen, der sætter begrænsningen. Ikke? Så, hvad ligger sådan en i? Hvis man ligger 2.000 kroner. Et par tusind for sådan en og det er så med objektiv. Okay. Ja. Okay. Og det er typisk, jeg tror, det er en 85 mm, der er. Så findes der også en 150 mm. Mm. Men igen, man kan jo, altså, så lige pludselig ekstra funktion i en lampe, som en lækker lampe, ikke? Jo, så kan man altså, der er nogle stillbilledfotografer, der bruger det meget til, og hvis de skal sætte stillbilleder, hvor de skal lyse noget helt specielt, og noget helt meget helt afgrænset. Pinpoint eller noget, helt præcist. Ja. Så er det dem, man bruger det der til. Super. Jeg tror, vi stopper her, og hvad hedder det? Stopper? Nej, vi stopper ikke, men det her, det du leger til her. Ja. Det her vi har jo teaset en lille smule for, at der var noget reflektorkit, vi skal snakke om lidt, ikke? Jo. Men vi har en lille video, som jeg synes, I lige skal se, som er meget interessant omkring, hvordan lyssætning i et tv-studie under vanskelige forhold, må man sige, ikke? Med masser af glasvægge og alverdens ting, og så alt det, som vi alle sammen går og hader, ikke? Jo. Men det har de løst. Jeg synes, I skal se med på den her og se, hvordan de har løst det her. Det kommer ind. Installation for all three studios with three sets was done within 7 days, including DMX programming and user training. After day 5, 2 of the studios were broadcasting already, and on the 7th day, all three studios were broadcasting full-time. However, most important for us was